Operation Døden. I dag skal vi høre lidt om livscyklus, og så skal vi interviewe Lene Andersen, Gunnar Christensen og Maren. Og nu starter vi. Nu går vi ind på Tjæreborg plejehjem, og så vil vi gå ind og interviewe en af beboerne derinde og høre, hvad deres forhold er til døden. Hvad tror du, der sker efter døden? Jamen, det er der jo ingen, der ved. Man har jo håbet at komme et fredeligt sted. Ja. Hvis man kommer et sted. Ja, det er jo lige det. Ja. Ja. For det er jo helt ingen, der ved. Mm-mm. Tænker du tit på døden? Ja, det kan undgås, når man er i min alder. Mm-mm. Og så ved man jo, om man oplever næste år. Nej. Nej. Er du bange for at dø? Nej. Mm. At når man har levet så længe, så tror jeg, at man trænger til at få fred og ro. Det er bare perfekt. Nu vil vi så gå over og interviewe Peter Søgaard, som er præst her i Tjæreborg. Hvor mange mennesker begraver I cirka i et måned? Det er meget forskelligt, vil jeg sige. Om året, der har vi cirka 35-37 begravelser i Tjæreborgs Neum til sammen. Men det kan være meget, meget forskelligt, fordi en måned kan der måske være 8 begravelser, og en anden måned kan der være 0. Men hvis man sådan skal sige det i gennemsnit, så skal det vel være cirka 2 eller 3 begravelser i måneden. Hvad er gennemsnitsalderen? Det er jo også forskelligt, altså, fordi der er jo... nu har vi lige haft Allehelgensdag, hvor vi jo har mindes dem, som er døde i løbet af det sidste år, og der siger vi også alderen på dem. Og det er jo alt lige fra unge mennesker i 30-årsalderen, 40-årsalderen, så til rigtig gamle mennesker på 90 og næsten 100. Jeg har ikke regnet ud, hvad gennemsnittet er, men må ikke det sådan nogenlunde svare til, at jeg mener landsgennemsnittet, man siger, at gennemsnitslevealderen for mænd og kvinder, det ligger der på cirka 75, 77, 79 år. Så vil vi gå hjem og filme, eller interviewe min morfar, som hedder Gunnar Christensen. Var du bange for, at operationen skulle gå galt? Nej, det var jeg faktisk ikke, fordi jeg har så stor tiltro til læger i dag, at fejlmarginen, den er, jeg tror lægen han sagde 1-100, så det er så lille et margin, at det kunne man faktisk ikke. Nej. Selvfølgelig kan det ske for en selv, men man tror altid, det er de andre. Ja. Så det var jeg faktisk ikke så nervøs for, at det ikke skulle gå godt. Nej. Hvad tror du, der sker efter døden? Ja, jeg tror for det første på, at så er livet hørt op. Det er, hvad jeg tror på. Men hvis man har en længere sygeleje og har tid til at lægge spekulere over i en sygeseng, så tror jeg det gengæld, at man eventuelt vil ligesom tro på, at der er noget efter døden. Ja, og nu vil vi så gå ind og interviewe min farmor, Lene Andersen. Hvad tror du, der sker efter døden? Jeg ved det ikke, men jeg håber og tror også på, at der er noget efter døden. Lige præcis, hvad det er, der venter mig. Det har jeg svært ved at sige, men jeg har altid troet på, at der var noget højere op, som ligesom både holdt hånden over os og hjalp os, når vi havde problemer. Ja. Ja, jeg sidder her med selskab af en tot græs. Græsset, det bliver spist til koen. Her kommer der lige en ko. Og koen, den bliver slagtet. Og nu vil vi gå over og se, hvad koen bliver til, når den bliver slagtet. Ja, du står altså her, og når koen bliver slagtet, så bliver den til kød, vi mennesker kan spise. Vi har haft et langt og et godt liv, så ender vi på kirkegården. Ja, så står vi så her i kirkegården, og det er jo så her, vi ender, når vi mennesker engang dør. Og så ses vi jo bare næste gang. Og det er så her, vi ender en gang. Ja, nu står vi så her, og når konen, den bliver til... Nå, du klipper bare fra det. Ja, okay. Nej, Louise, kan du lige stå derovre? Zoom lige der, zoom lige der. Go. Action. Græsset, det bliver spist til koen. Hvad bliver koen til? Nej, prøv ikke. Og når koen den dør, så bliver den slagtet. Og bliver sprængt. Det er for, eller?
Nej, for helvede! Stop med det der, så bliver det skidt. Sådan der. Altså, jeg har filmet i 20 sekunder. Nej, vi bliver ved med at filme, så vi har sådan noget.